Hej, så er vi sgu i haven igen. Vi har sgu lavet en fejloptagelse. Jeg fik sgu fingrene i maskinen. En rigtig maskine. Og den står med at bløde nu. Men den sviger sgu stadigvæk, det kan jeg godt fortælle jer. Jeg har jo taget det her Bristol-kære og smurt på den her telefon. Og vi skal lave en test. Men jeg ved ikke om testen virker. Fordi jeg skar fingrene af helvede til. Og skal vi lave testen? Hvad kalder vi den? Jeg synes vi skal kalde den bare netstavtest. Den er hissig. Vi ser hvad der sker. Og så ser vi om vi kan lade med at skære en finger af. Lige pt. Ser det ud til, at der sker noget. Men vi laver lige blustest. Så vidt muligt, jeg kan se. Der er der ingen ridser. Smør det på. Det er stærkt. Det er nemt. Og det er hurtigt. Og du får ingen ridser. Men alt, det kan gå i stykker.